Hej YouTube, og velkommen til mig og Plummers Gamings nye kanal. Så lige nu håber jeg bare på, at der kommer både nogle videoer fra Oliver Plums side, eller Plummers Gamings side, som aka Oliver, fra hans side, og der kommer også nogle videoer fra min side. Og så tror jeg også, så kommer der også lidt andet, og nogle gameplay, shoutout, giveaway, ask me videoer, så videre, når vi kommer så langt. Men det eneste jeg bare vil sige, det er velkommen til vores kanal. Håber I nyder vores videoer, subscribe, like, lav alt I vil. Bare ikke dislike eller unsubscribe. Så, der laver jeg lige på. Så er det. Men, sådan, håber I nyder vores videoer, og vi, som I kan se, så prøver vi komme baner, de came, indtil vi får fraps. Og så tror jeg bare, at vi slutter herfra. Håber I nyder vores videoer. Hej hej.